det hexadesimale talsystem. Her vil jeg gennemgå ganske kort, hvordan det hexadesimale talsystem er opbygget. Jeg vil komme ind på, hvad det er, der lige udgør, hvorfor det hedder hexadesimal, eller hvorfor det har noget med 16 at gøre. Det er nemlig et 16-tals system bestående af 16 cifre med en base of 16. Jeg vil lige gennemgå kort, hvordan er det, man tæller sammen i 16-tals systemet her. Og så vil jeg lave et regnestykke, som med de samme tal som i de andre videoer. Og så i forhold til cifrenes placering vil gennemgå, hvad deres værdi er. Men først og fremmest, hexadesimal. Jamen, hex, det har jo noget med 6 at gøre. Vi kender det for eksempel fra hexagon eller hexagram, der består af en sekskant eller en sekstakket stjerne. Eller 6 streger, kan man sige. Ikke? Og det vil sige, at jamen, det sekstal og det decimale tal, jo som er 10, lagt sammen, så giver det 16. Der er ikke så meget hokus pokus i det. 16-talssystemet her, eller det hexadecimale talsystemet, består af 16 cifre, altså tallet fra 0 til 9, og videre med A, B, C, D, E og F, hvoraf 0 er det mindste, og F er det største. Jeg har lige tilladt mig at skrive det decimale tilsvarende tal op over her. Så jeg tæller altså med 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F, svarende til 10, 11, 12, 13, 14, 15 decimalt set. På engelsk hedder det et base 16 system, og det er altså fordi det består af de her 16 cifre. Hvis jeg nu skrev et trecifret hexadecimalt tal, så kunne jeg specificere det ved at skrive 16 i bunden af det, altså basen hernede er 16. Det gør man normalt ikke, hvis man ved, man har med 16 hexadecimaltalssystemet at gøre, men hvis man nu skriver det på andre steder, hvor der står nogle andre værdier, f.eks. decimale, eller oktale, eller binære, eller nogle helt andre, så skriver man det hernede. Altså, hvad er grundstenen i mit tal? Og det er altså 16. For lige at komme ind på, hvordan man tæller systemet, jamen, eller tæller i systemet, ligesom på de tidligere videoer, hvor jeg har gennemgået binære talsystem og det oktale talsystem, har jeg skrevet det decimale tilsvarende værdi herovre i blåt. Og skriver jeg hexadecimaltallet 000, så svarer det altså til decimaltallet 0. 001 svarer til 1, og så videre deropad. Så kører vi op til 9, bare lige for at tage den med. Jamen 9 i hexadecimal svarer til 9 decimalt. Så findes der jo et tal mere, eller et bogstav i det tilfælde her, altså et cifre mere, der hedder A, og det svarer sig til decimaltallet 10. Og den fortsætter med A, B og så videre deropad, og den hedder selvfølgelig 11 for B'eren. Så kører vi derudad, og så kommer vi til F, som jo er den sidste og højeste tal i hexadecimaltallene, og det svarer sig til decimaltallet 15. Derefter så er jeg nødt til at starte min tælling forfra, det vil sige, nu kommer jeg op på hexadecimaltallet 10, det vil sige, nu ryger jeg op med en tæller, eller en mente, og så ryger den ned på plads, så nu står der så 10, hvilket svarer til 16. Decimalt set i hvert fald. Så tæller vi lidt dernede af, vi tæller en op, så er det 17, når der nu står 11 hexadecimal. Og kommer vi op til et lidt højt tal, som faktisk hedder FE, jamen det svarer til 254 decimaltal, men vi er jo ikke slut endnu, så vi kan lige hæve den en mere, nemlig FF, og så kan vi ikke komme højere i det hexadecimale. Skal jeg hæve den ene, jamen så er jeg nødt til at hæve det tal til et 10-tal, det vil sige, der kommer en i mente, så kommer den også til et 10-tal, en i mente, og så ryger der et tal ned her, og så står der altså 100. Og 100 i det hexadecimale tal betyder altså 256 eller svarende til i decimal. Går vi over og skal lave et regnestykke, jeg har sat de samme tal op, som jeg bruger i de andre videoer omkring binær og oktal, så har jeg altså taget værdien 54 i hexadecimal, det svarer altså til decimaltallet 84 som i de andre videoer, og værdien 91 svarende til 145 decimal. Når jeg lægger det sammen, så hedder det 4 plus 1, det giver 5, og 5 plus 9, det giver jo i mine øjne 14, men i hexadecimals øjne, så svarer 14 altså til det bogstav, der hedder E. Jeg kan prøve at vise det hernede også. Bogstavet E svarer til værdien 14 i decimalt set. Så derfor skriver vi E her. Og hvis vi kigger på selve cifrenes placering, nu har jeg hernede taget et 4-cifret hexadecimalt tal.
Det bliver latterligt store tal, lige snart vi når op på et fjerde cifre, og lige snart vi kommer videre deroppe af, så begynder vi at sige 65.000 et eller andet, svarer det her til. Men i det tilfælde her, der er den første placering, ligesom i alle andre systemerne, eller alle andre af systemerne, der er den første placering, det er altså 16, altså basesystemet 16 i 0, hvilket jo giver 1. Og når jeg tager den næste placering, så er det 16 i første, hvilket giver 16. Altså grundtallet 16, som jo er basesystemet i første, det giver 16. Og så 16 i anden og 16 i tredje, skulle der sådan set stå her. Det kan godt være, at jeg lige mangler en lille kak. Men 16 i anden giver 256, og 16 i tredje giver 4096. Og i det tilfælde heroppe, der fik vi det jo frem til E5. Og kigger vi ned på tallene hernede, jamen der har jeg et tal, der hedder E, hvilket jo svarede til 14 decimal set. Nu er det hørt fra omregningen fra hexadecimal til decimal. Og jeg har altså 14 i 16 førstene. Det vil sige, at jeg tager 14 gange 16, fordi 16 i første jo er 16. Og jeg har 5 på placeringen der i 16 i 0, som jo er 1, derfor 5 1-taller. Lægger jeg 16 gange 14 og 5 gange 1 sammen, så får jeg 229. Det er altså det hexadecimale talsystem, altså 16-talssystemet, set umiddelbart som oversigt. Vi har været inde på, hvad det vil sige, selve tallet, hex og decimal. Det til sammen giver 16, og vi husker det på hexagon og hexagram. Det består altså af 16 cifre, hvor 0 er det mindste, og F er det største, som svarer til 15 i vores decimale tal. Det hedder et base system, base 16 system, så vi kan skrive et lille 16-tal, når vi har et tal stående blandt alle de andre. Vi tæller på følgende måde, at vi ligesom husker, at A og B ligesom også er med, og helt op til F, som svarer til 16, og ellers tæller der opad. Når vi plusser sammen, gør vi det lige nøjagtigt, som vi gjorde i 2. klasse. Vi trækker de to tal sammen, plusser dem og skriver ind i mente osv., men husker lige, at vi jo har de her 5 bogstaver, eller 6 bogstaver ekstra at gøre det med. Og cifrenes placering i forhold til 16 i 0, 16 i 1, 16 i 2 og 16 i 3. Det var altså hexadecimal talsystemet.